그러면 이 시작. 글로 볼까요? 걸음 볼까요? 캐나가 이 볼까요? 글로 걸음 이 볼까요? 글로 걸음 캐나가 이 글로 걸음 Så filmer vi ud igen her. Det er zoomer, hedder han. Kom nu! Det tager lige lidt tid. Jeg gider godt at prøve igen. Hvad er det? Mor, gør det. Gør hvad? Film. Jeg filmer hele tiden.